Okay, folkens, jeg vil have mindre kiggen på og mere nærkamp på den bane. Træner Wildcat, hvordan er det egentlig, du vælger de her kamphold? Det handler om at sammensætte de rigtige hold for at gøre det retfærdigt. Det er noget, jeg tænker meget over. Godt at vide. Klar eller ej, Supergirl? Nu kommer... Hun var vist klar. Det var klokken. Frokosttid! Min ring! Jeg er revnet. Undskyld, hvordan får du det bedre igen? Selvom min kraft er violet, indeholder jeg alle elementer i det følelsesmæssige elektromagnetiske spektrum. De skal genoprettes, for at jeg kan blive helbredt. Bare rolig, lille ring. Jeg skal nok få dig til at skinne igen. Hej. Okay. Har du set nogle elementer, der hopper rundt her? Cirka så store, ekstra skinnende. Batgirl, de stod altså forrest i køen. Ja, men jeg er sulten. Hvorfor opfører alle sig så mærkeligt? Spektrummet påvirker deres følelser. Det gule lys, frygt. Oranges grådighed. Min! Blås medfølelse. Min kære skat, du virker ked af det. Hvad med en tærte? Jeg er selv bakken. Harlig og medfølelse? Måske er det her ikke så skidt. Røds raseri. Jeg tager det tilbage. Det her er skidt. Meget skidt. Inspektor Waller, Grot, vi er nødt til at stoppe det her, før alle på skolen bliver tosset. Den eneste galskab, jeg føler, er min kærlighed til Inspektor Waller. Violets kærlighed. Ad, det var svært at glemme igen. Stop det, folkens. Det her er altså en gang og ikke kamptræning. Nå ja, Wildcat parrede os for at gøre vores hold lige. Hvis jeg parer de rigtige følelser, bliver de måske normale igen. Harley, giver du en tærte? Selvfølgelig. Vil du have flere tærter, Batgirl? Her, tag alle tærterne. Det virker. Nu til de andre. Jeg føler mig repareret. Det samme gælder skolen. Gudskelov, alt er blevet normalt igen. Det her er aldrig sket.